Og ikke frispark til Anna Christiansen igen. Bolden ved Hashemi. Skal prøve at tage lige med ud på højre kanten. Det gør hun også. Kan hun komme frem til noget? Amerikaneren godt træk, hun tager her. Og afslutningen lige på Dilfer. Fem Brøndby-spillere helt inde ved Carly Nelsons mål. Og nu er over til Anna Christiansen på bagerste stolpe. Jeg tror, den tager stolpen ud her. Rigtig fin mulighed her for Brøndbys nummer 9. Den har styr på den derinde, den amerikanske keeper. Reifner holder bolden i spil. Og der mangler sådan noget præcision i pasning for Tinglev, men plads til Hashemi her. Forsøger sig på kanten af feltet, men hun kommer altså alt for langt under den afslutning. Langt over Ann-Katrin Dilfers mål fra Dayan Hashemi. Ser vi her. Skyder den langt over. Bliver sendt her af Hashemi. Kan hun nå den? Det kan hun fint. Det er et optræk til en mulighed her. Men Brøndby-forsvaret er inde og stød fra. Så det er Dudek. Laver et par kropsfinder. Finder Kyl på kanten af feltet. Godt forsøg her fra FC Nordsjælland. Første afslutning i den her anden halvleg. Der er både plads i begge sider af målet, og det bliver en afslutning lige i kassen. Og så får Nanna Christiansen altså scoret hendes eftermål i den her sæson af gensidig kvindeligaen. Jeg ved ikke, om hun får sat muren helt, som hun ønskede det, Carly Nelson, ind i målet, men Brøndbys nummer 9 får altså udnyttet den her situation til fulde. Fremragende scoring af Nanna Christiansen. Hun får løftet den stille og roligt ind over muren over til højre for Carly Nelson. Åh ja, den kan altså ikke sidde meget bedre. De tager den kort, eller de spiller den sikkert her. Plejedrup flækker den så ind fra venstre side. Christiansen tager et løb dybt ned bagved Brianne Reed. Og den her chance tror jeg faktisk, hun selv er en lille smule skuffet over, hun ikke får mere ud af. Nanna Christiansen. Fremragende aflevering fra Plejedrup. Og det kikser lige for hende i skudøjeblikket her. Og så får Carly Nelson lige skubbet det sidste stykke ud til hjørnespark.